Jeg sidder egentlig med Enzo her. Han er 2 år, og skal vi kalde ham en blandingshund. Han er i 14 dages træning. Vi er en lille uge fremme, og vi har en god uge nu. Hans store issue, eller det vil jeg ikke sige, at sin mors og fars store issue, fordi det er faktisk ikke hans. Men deres store issue er, at han laver udfald mod hunden og alle hunden, og han har slet ikke til at gå med, og til sidst så har vi hegnet hele haven ind med præsending. Altså sådan, så man slet ikke kan kigge ud. Og det gør kun tingene endnu værre. Det skal vi ikke. Og nu når han trækker frem på den måde, det vil jeg heller ikke have, fordi han skal ikke kravle frem til de andre omkring det her. Det er ikke, fordi jeg ikke stoler på ham, fordi han er ikke aggressiv. Det skal jeg lige sige med det samme. Så jeg siger, og nu piver han og siger, at jeg vil gerne lave alt muligt. Kom. Sæt. Og dæk. Så siger jeg bare, at så vil jeg hellere have... Jeg ikke, at han skal dreje hovedet væk fra dem, fordi det er ikke det, det handler om. Det handler bare om, at han skal ikke kravle frem. Og han synes egentlig, at det her det er meget fedt, fordi at altså være her og træne, fordi han elsker at træne. Men lad mig lige slå helt 100% fast, at fordi han har lavet udfald imod andre hunde... Jeg vender mig lige om, skal jeg bare se her. Kom, Enzo. Kom. Sæt. Altså, jeg drejer lige rundt om mig selv. Dæk. Kom, dæk. Gå en tur rundt på klokken, og så bare lige er der, og så bliv. Fordi så er vi der, hvor jeg gerne vil have alligevel. Før var han kravlet helt derfrem, det vil jeg ikke have. Fordi vi skal arbejde med succes. Men han er ikke aggressiv. Heller ikke, selvom han har lavet udfald mod de andre hunde. Og det her, det er en tålmodighedsprøve, når det er, at vi står og filmer det her. Og han siger, jeg keder mig. Ja, men det er også en del af det. Og her, jeg har egentlig... Det, der skal til, det er, at vi går ikke direkte på hunden. Det her er ikke det første, vi gør. Vi har lært ham de 6 øvelser. Ikke til punkt og prikke, men vi har lært ham dem, så han er i gang med dem. Lige så stille og roligt. Og du kan se her, nu står han egentlig bare lige og kigger på, han kom ind på en meters afstand, nu står han så på 1,5 meter igen. Så kigger han op på mig, og så får han den her godbid. Og så siger jeg til min egen hund, du skal ikke gå tættere på. Ikke fordi det er farligt, men mere fordi det er, at vi skal have Enzo til. Han er jo ikke der, hvor det er, at han skal lege med de andre endnu. Det skal han på den lange bane. Han er der, hvor han egentlig skal ignorere dem. Fordi når han er sammen med andre hunde, så er det voldsomt. Du ved, at bide i nakken og alt det her. Og det ønsker vi sådan set ikke, fordi det er jo det, jeg kalder uhøfligt. Jeg gider ikke. Mine hunde gør det ikke. Jeg vil ikke have det. Jeg stopper det og siger, det skal I ikke. Så nu sidder han og kigger lidt på ham. Så går Nilo væk, altså min hund. Fint, god adfærd, det vil jeg gerne have. Fordi han måler lige på Enzo, at Enzo lige begynder at stige. Så siger han, men så flytter jeg mig bare, det behøver du ikke, skat. Jeg er ikke farlig, der er ikke noget i det. Og det er jo det, han skal lære til at starte med, det er, at andre hunde ikke er farlige. Men lad mig sige det på den måde. Hvorfor han begyndte at få den her adfærd? Det er simpelthen, fordi han får for lidt. Han har simpelthen fået for lidt hund, på den fede måde. Der sker jo tit det, at jeg siger jo altid, de første 16 uger af en hunds liv, det er det vigtigste. Det tager de med ind i voksenlivet. Men fra de er 16 uger, altså 4 måneder, til de er 10 måneder, der, hvis du træner i de 6 måneder, hvordan du gerne vil have det ser ud til efter de 10 måneder, det er fordi, de bliver, kommer i, hvis det havde været en pige, så kommer de i løb, altså hormonerne skifter der, og de begynder at gå fra unge hund til en voksen mand og alle de her ting. Så hvis du har lavet det i de 6 måneder, så får du det med ind i voksenlivet. Og sådan er det bare. Og det, du træner der fra 4 uger, eller fra 4 måneder til 10 måneder, det er også det, du får ind i voksenlivet. Og nu beder jeg ham lige om at sidde igen. Kom, Enzo. Jeg har selvfølgelig blivet. Fordi jeg gider ikke, at den her tålmodighed, den skal han have, at vi skal bare være der. Det er også en del af livet. Det er at kede sig. Det handler ikke om at være på Facebook evigt altid og spille spil og alle mulige andre ting. Man skal også bare kunne lave ingenting. Det gjorde vi, da jeg var barn. Fantastisk øvelse. Og man bliver god til det. Og man kommer til at nyde det, ens eget selskab, rent faktisk. Nå, og det skal hundene jo også. Men han er ikke aggressiv. Han har bare fået for lidt hunden på den fede måde. Og nu kan I se, hvis I lige kigger ned på Nilo, at han har egentlig, hvis kameraet kigger hen på Nilo, og hvad han har valgt at gøre. Han sidder der ved siden af fotografen, og har egentlig bare lagt fuselankerne ud over terrassen, og venter egentlig bare på, at nå, far, skal vi komme i gang med at arbejde og lave noget, så jeg har sat mig herhen. Og det er jo det, jeg gerne vil have. Men det er jo det, jeg gør i mine hunde, men det er også noget, jeg gør hver dag jo. Han har simpelthen fået for lidt, og... Det betyder jo ikke, at man så bare skal sige, nu skal han ikke have for lidt, nu skal han ud og lege med alle hunde. Nej, nu skal han i en fase hen til, hvordan kan vi ignorere andre hunde, være ligeglade med dem, og egentlig de bare er der. Og det er der, vi er nu. Og det kan jeg egentlig godt prøve, og jeg får ham lige til at sidde igen ved at gå rundt. Kom, Enzo, kom, kom. Enzo,
Så siger han, jamen jeg vil gerne alt muligt. Jamen det skal du ikke. Kom. Så er der en der. Hen og sidde. Altså vi er konsekvente. Det er ikke noget med, nå, så kan du godt lide, fordi du lige skal tisse eller et eller andet. Det skal han ikke. Det ved jeg, fordi han har både tisse og brudtet, så skal han ikke. Han er bare nysgerrig i sin måde. Jeg vil godt lige have det der. Men det har han fået i 2 år. Så det er jo klart, det er jo en adfærd, han har, siger han, det kan jeg gøre med min mor og far. Han trak i øvrigt også, som i 8 år, skulle jeg lige hilse dig og sige, sådan, som det, mor kan slet ikke gå med ham. Men det her, det er en fase, og det er en fase, vi skal igennem. Og fasen starter for en uge siden, hvor vi siger, jamen prøv at høre her, vi gør sådan her, laver de 6 øvelser. Det kan I også gøre inde på vores VIP Academy, hvordan I selv gør det. Og så er det en fase, vores hund er kun et eller andet sted i dens liv. Det betyder ikke, at den skal blive der forever. Det betyder, at den er i en fase, og det betyder, at det er, at den skal videre, altså indtil den dag, den skal dø, kan man sige. Den skal lære hele livet, ligesom du og jeg skal lære hele livet. Der er altid nye ting at lære. Og han skal lære at ignorere de andre hunde, gå sammen med mig, gå pænt og ordentligt. Det viser jeg lige om lidt, når jeg smider de andre hunde ud og siger, at nu må I gerne gå ud, og så skal vi gå rundt sammen med ham. Det næste er, at så kan jeg lige hilse på hunden, og når jeg hilser på hunden, nå okay, så går jeg lige videre. Når jeg har lært at lege stille og roligt, det kan man også godt lære en hund lige så stille og roligt med de høflige hunde. Hvordan at man egentlig leger stille og roligt. Forestil jer, at vi skal spille skak, ludo og backgammon. Der er altså brikker i alle 3 spil. Så nytter det jo ikke noget, at ungerne står sådan her med det, og brikkerne flyver rundt på brættet. Det er jo ikke sjovt. Det er jo heller ikke sjovt for andre hunde, at det er bid i nakken og alle de her ting. Det er jo ikke spændende. Der er jo altid en, der bliver lavet et overgreb på. Altså den, der bliver bidt. Ikke at det er alvorligt, at der kommer hul. Det er bare uhøfligt. Og det er der, vi gerne vil hen. Nu skal jeg prøve at se. Nu går jeg lige en tur med ham. Han vil gerne den vej. Så siger jeg, det skal vi ikke, skat. Vi skal den her vej. Kom, der giver jeg ham snor. Kom. Enzo. Kom, dreng. Sådan der. Og så tager jeg snoren op igen. Bum. Når jeg har fået det, jeg gerne vil have. Altså ikke noget med at hive ham rundt. Så siger jeg til de andre. Honey, Smilla, Nilo, Søger. Så smider jeg lige nogle godbidder ud. Det er ikke fordi, han ikke kan det her. Det kan han godt, for det har vi øvet, og det har vi trænet. Men det er sådan, man gør til at starte med. Det er, at jeg går egentlig en runde rundt om hundene. Altså rundt om mine hunde, hvor jeg er imellem hundene. Jeg er imellem ham, og jeg er imellem mine hunde. Det betyder, at jeg beskytter min hunde, men jeg beskytter også Enzo. Og jeg passer på ham. Og i alle situationer skal jeg nok passe på ham, at det der er ikke noget, du skal tage dig af. Du skal egentlig bare tulle rundt sammen med mig. Det er jo langt at se, og så begyndte han lige at kigge op på mig. Så får han en godbid. Det er den der øjenkontakt, vi også har trænet, men det var han egentlig også god til i starten. Og du kan se, det er også okay at tulle med næsen i jorden, så længe du ikke trækker. Kan du se? Så stopper jeg og siger, det der tryk der. Bliv, Nilo. Det der tryk, det gider jeg ikke. Og det gider han heller ikke, fordi det har vi trænet, hvor jeg træder på snoren. Det kan I se i en anden video, hvordan man arbejder det tryk ud, hvor det er ham, der arbejder med det, og ikke mig. Så kan jeg invitere ham på klikket, kan I se, og sige, du kom lige ud af banen, skat. Det er det her hen, vi skal. I stedet for at slås ham i snoren, det er ikke det, det handler om. Og slet ikke, når de har kæde på, så skal man slet ikke slås med dem. Det skal I lære inde på VIP'en, der kan I se det derinde, hvordan man gør. Så det er hunden, der selv lærer det, og ikke os, der er en del af det. Smider nogle flere godbidder. I kan godt se, nu har han fået øje på en eller anden duft. Det er fint. Allerede det, at han bare kan sige, nå, kan se, nu er jeg jo ikke imellem hundene. Og sige, nå, det er det, og så kigge hen på de andre. Fint, skat. Nu går jeg den anden vej rundt. Lige så stille og roligt. Det gør det langt sværere, både for mine hunde, men også for ham. Selvfølgelig ikke så meget for mine, fordi de er vant til det. Men nu passer jeg jo ikke på ham på samme måde, som jeg gjorde før. Enzo, kom. Men det er jo der, hvor jeg siger, at det er, at vi er i bevægelse hele tiden, og vi skal hele tiden flytte hunden, men i det rigtige tempo, ikke? Der er en valp, der har tisset der, kan jeg se, fordi det er gået helt ud i græsset. Og det skulle han lige snuse til. Fair nok. Han skal ud og have hund. Han skal ud og dufte til det. Han skal ud og være sammen med dem. Og han kunne ikke. De havde gået til hundetræning. De har prøvet adfærdsbehandler og alle mulige andre ting. Men de tør jo ikke mere, ikke adfærdsbehandler, men hundetræning, fordi han laver alt det her. Han er parat til hundetræning nu. I skal bare komme til hundetræning, og I skal bare finde de gode steder, hvor det er, at... Kom, Enzo, kom. Jeg drejer ham lige rundt igen. Sæt. Bliv. Sådan der. Han er klar til hundetræning, og det skal han. Han skal ud på hundetræningspladser, og det er det, det handler om, for det er han klar til, så han kan komme videre og lære de fede ting. Kom, dreng. Kan se, jeg går væk fra ham, og han kan jo vælge at gå den vej eller den vej. Og så går han med mig, fordi at, nå, men du passer også på mig, Henrik. Og jeg må i øvrigt ikke være sammen med de andre hunde. Nej, det må du ikke.
Ikke nu. Det kommer. Kom, dreng. Så på den måde... Kom, Jens, sæt. Bliv. Dæk. Dæk. Der, sådan der. Så får han den for at være der. Så på den her måde arbejder vi lige så stille og roligt op. Og det betyder jo ikke, at det er, at han aldrig... Bliv. Bliv. Det betyder jo ikke, at han aldrig må være sammen med hunden. Det skal lige siges, at de er 80 cm fra hinanden nu. Ikke? Så laver jeg lige en Enzo. Det bliver jeg simpelthen nødt til, fordi jeg nu opstod situationen. Nilo. Og så siger jeg Enzo. Enzo. Ikke? Og jeg skal simpelthen ikke hive i ham. Men prøv at se hans hale. Så i stedet for, så smider jeg lige Nilo væk. Åh, se, nu kom han alligevel. Nilo, værsgo. Og så kom han alligevel. Kunne I se det? Og jeg skulle ikke hive i ham jo, men han kom faktisk selv i et tryk i halsbåndet. Men det var det, I kunne se, hvordan, hvorfor han egentlig fravælger det og tilvælger mig i stedet for. Hvor jeg ikke er en del af at hive i det. Ikke? Så god træning til jer andre. Så kører jeg lidt videre med ham. Kom, dreng. Ja, så skat. Kom.